Nej. Hvad skulle det? Nej. Jamen, I får to kolde fra kassen her med et øjeblik. I mellemtiden, så kan vi andre jo... Ej, jeg tror lige, jeg tager den der af. Det bliver sådan lidt for storslået. I mellemtiden, så kan vi konstatere, at en ting er bartender. De hører på mange mænds dagligdags problemer, men der er også et andet folkefærd, som må lægge øre til lidt af hvert, og det er frisører. Kommer der en lille historie om her. Jeg skal lige starte med min fjernbetjening. Musik, den passer i stemningen til de to herrer, jeg skal præsentere nu, kendt fra Tony Tupi Show, Sonny Soufflé Show, Ronnie Rousset Show, og ikke mindst deres film Russian Pizza Blues. Michael Wicke og Steen Rasmussen. Skal vi gå over og sætte os? Ja, det gør det. Sidder I godt? Ja, nu sidder vi godt. Hvor er der spejl? Nå, men det kan jeg godt fjerne. Så tager vi lige væk her, så væk med spejlet. Jeg lægger det herovre. Nu sidder I godt, og I har fået dansk vand, og det kører. Dansk vand? Dansk vand. Nej, jeg sagde ikke dansk vand. Jeg sagde, I har fået dansk vand. I har et kontor ude i en lille skurvogn ude på Islands Brygge, og I har fortalt mig, at det eneste arbejdsredskab, I har, det er en skrivemaskine. En skrivemaskine, som I slås om, eller i hvert fald skiftes til at skrive på, mens den anden løber op og ned af skurvognsgulvet og liger et eller andet af sig. Er det sådan rigtigt fortalt, hvis jeg lige skal prøve at skitsere den måde, I to arbejder på? Vis med fingeren. Vis med fingeren. Hvad er det med den finger? Det her, det er en skrivefinger. Dette er skrivefinger, Ron. Den ser godt nok syg ud, hva'? Ja, den har arbejdet sådan siden den var 6 år gammel, og så kommer man til at se sådan der ud. Er det sådan efter sådan politibetjent? Nej, det er jo en. Det er det der, altså, jeg har overvejet, om ikke det ville være smartere sådan her, men altså nu er man kommet ind i gængen, og det kommer til at se sådan der ud. Hvordan mødte I to hinanden i sin tid? Vi arbejdede begge to på det program, der hedder P4 i Danmarks Radio. Det har jeg hørt om. Og så er vi til julefrokost. Det holder man også sådan et sted af der. Gør man det? Og, er det mig, der betaler det? Nej, det var det jo også selv. vi betalte, det var 34 kroner dengang. Det var mange år siden. Ja. Og der lå vi nede under et bord, det gør man nogle gange til julefrokost, og slapper lidt af og hygger sig. Og så tænker jeg, er det ikke, ham har jeg set før, ham der? Jamen det der skete, det var, jeg sidder stille og roligt ved det her lange bord, ikke? Lige pludselig så mærker jeg noget, der tumler rundt hernede under ved benene, og jeg tænker, det er altså meget direkte, hvis det er nogen over på den anden side, der forsøger at komme i kontakt med en eller noget. Så kigger jeg ned, så er det Steen, der er dernede. Dag, vi kender godt hinanden, men ikke så meget. Så siger jeg, hvad er der galt? Jamen han havde tabt noget. Så siger jeg, så kommer jeg ned og hjælper dig. Så kravler vi rundt dernede på det der bord. Og det var altså et meget langt bord, ikke? Der var rigtig mange mennesker. Og der var også flere andre nede under det bord. Og dernede, mens vi ledte efter nøglerne eller tegnebogen eller hvad det var, der snakkede vi lidt om vores arbejde, om vores idéer, ja, vores drømme og sådan nogle ting. Og da vi nåede ud på den anden side af bordet og kunne rejse os op igen, så var vi blevet enige om, at vi skulle prøve at arbejde sammen. Og så give det en chance. Og det gjorde vi så. Give det en chance. Ja. Og det blev til Pas på Varene, Arne. En legendarisk radioføljeton. Ja. Kunne man så ikke sige, nu havde I fået så godt fat i radiomediet, så burde det vel i virkeligheden ligesom være det? Jo, men det var det, at det første år var ret turbulent, eller der var meget gang i den, det første år der. Vi lavede Pas på Varene, Arne, i 90 afsnit på radio. 90 gange 3 minutter, ikke? Det ved du som radiomand, hvad det vil sige. Det er mange. Ikke? Det var en hård tid. Og så på det år lavede vi så også 5 gange en times tv-show, eller det du laver, ikke? Altså, og så lavede vi en videreførelse af den oprindelige Robin Hood-produktion, som var Michaels udgave af Robin Hood. Og så skrev vi en børnebog, og så var vi en tur på Fuerteventura. Det var det første år. Og da det år så var gået, så sagde vi, jamen altså, det kan vi jo godt fortsætte med. Det går meget godt, og det har vi så gjort siden. Skal vi lige se lidt af noget af det, som de fleste bestemt med sikkerhed vil kunne huske jer for, nemlig en lille smule af den legendariske fortælling om brødrene Bisp. Ingen penge, Mortensen! Nej! Tænk på alle de fine moderniseringer, som jeg har offret på Mortensens flotte lejlighed. Skulle 8.500 så være for meget om måneden? Udslæng! Moderniseringen af den røde vandvarme virker aldrig alligevel. Nå, det gør den ikke. Nej. Skal der have soja i ruden? Brødbisp? Fuck! Ja, og tager ham. Og der kommer den. Så er det.
Sten, nu får det jo det til at lyde som om, så lavede vi lige det, og så tog vi lidt, altså... Må lige sige tøven kende, er det ikke sådan, Kaptajn Haddock siger tøven kende? Fordi en ting er at arbejde med radiomediet. Der skal man prøve at danne nogle billeder ind i folks hoveder. Springet til fjernsyn og til første Tony Tupi show, det må være et ret stort spring, altså. Det var det også, altså, men det jeg mente med det der med, at på det første år lavede vi de ting her, det var, at det der sker, når det er ligesom at hælde to væsker sammen, når vi to har med tingene at gøre, så sker der altså noget. Og altså, der har altid været sådan ligesom en grænseløshed i det, vi kunne lave. Altså, vi kunne sagtens flytte fra radio til tv. Jeg tror ikke engang, vi talte så meget om det. Nej, men det der også var i det, det var, at vi begge to havde en drøm om at prøve at lave billeder og lave film. Og det havde, tror jeg, vi har haft i mange år. Altså, hver for sig også. Og derfor så blev vi enige om, at nu havde vi udforsket radiomediet. Vi har altid haft det sådan i vores samarbejde, at hver gang vi har lavet noget, vi vil godt prøve at lave noget nyt, som ikke ligner det, vi lige har lavet. Og derfor blev vi enige om, nu har vi prøvet at lave radio og prøve alle de forskellige muligheder, der er inden for det. Lad os nu prøve at se, hvordan det går med at lave tv. Så det var en nysgerrighed. Er det en stillstand, som I oplever hos nogle af jeres kollegaer, det der, at der er nogen, der godt kan forledes til at blive i den succes, de nu engang har og køre lidt videre på? Det har været en god forretning for mange af dem at blive i det, altså hvis de først har opfundet en figur. Og ja. Så, altså vi fik jo meget den der med, altså nu Brødrene Bisp var et meget, meget stort hit, ikke? Og vi fik jo også... hvad hedder det, tilbud fra det berømte Ole B. Booking der, og altså ud at stå på markedspladserne, som jo er helt fint for dem, der kan det, men det var jo ikke vores mening med det. Folk forstod heller ikke, at vi ikke straks sprang på at lave, vi fik mange tilbud om at lave spillefilm med de her Brødrene Bisp, men vi har det altså med at brænde figurerne af, ud, så vi ikke faktisk, altså fingeren virker ikke mere, altså den kan ikke, vi kan ikke... Du sidder også og holder på den, Michael. Ja. Det er også, jamen, den også det trænger til varme og kærlighed engang. Ja. Det gør vi alle sammen. Ja. Gør vi alle. Hvem gør ikke det? Jamen, I er meget, altså det man fint ud kalder for autodidakte, I er jo ikke sådan nogen, der er blevet trænet, det er også begrænset, hvad man kan gå på af radio- og tv-skoler. I er nysgerrige, og I vil gerne lære såvel radiomediet som tv-mediet, som senere filmmediet, det vil I gerne lære selv. Ikke? Vi har haft vores egen filmskole, simpelthen, sådan kan man sige det. Hvordan skal det forstås? Jamen det skal forstås sådan, at vi selv lærer det på den måde, at vi har haft vores egen skole gennem de produktioner, som vi har lavet. Altså der har vi lært noget på hver enkelt produktion, og vi har også lavet nogle fejl indimellem, hvor der er noget, hvis man ser noget af det gamle, vi har lavet, hvor, når vi ser det igen, så er der nogle ting, man siger, nej, det havde vi nok lavet anderledes, hvis vi lavede det i dag. Ikke? Det er jo det, der er det gode ved at få lov, det er, at du får også lov til at lave nogle fejl indimellem. Men du udvikler dig på den måde. Og netop det ved at være nysgerrig og stille sig selv nogle nye opgaver næste gang, man laver noget, og sige, det skal ikke være det gamle, det skal ikke være det, vi lige har lavet, så udvikler du dig også. I har, og det er sådan en rimelig karakteristisk for jer, I har holdt jer meget for sådan den deciderede satire, så I har ikke fået inspirationen fra politikere eller dumme studieværter eller sådan noget andet. Hvor kommer satire har aldrig været noget for os. Altså, vi synes, der er nogen, der har... Altså, vi har nemlig... Det, der er nemlig det gode ved vores filmskole, det er, at vi har valgt at sige, at der er nogen, der er meget bedre end os til at lave satire. Fordi det der med at gøre ondt grin med folk, det har vi har også kunne prøve at se, om vi kunne finde ud af det, men det ligger ikke. Det gjorde mere ondt, end det var grin. Ja, det gjorde, ja. Altså, jeg tror, det skal, altså, der skal virkelig meget kærlighed til at lave en ond ja. Satiretegning, for at den ikke bliver iskold og ond. Ikke? Og det er altså et specielt håndværk, som vi aldrig har kunne lære. Den herlige, desværre nu afdøde Jørgen Klevin, var det sådan en, I sin tid godt kunne have tænkt jer at lave noget satire på? Tænkte I nogensinde nej, på det? Nej, ikke satire. Altså, vi er jo vokset op nærmest med Jørgen Klevin og hans tv, som var aktiverende tv. Ja. Det er det, der er sket. Altså, fjernsynet i dag er jo meget lidt pacificerende. Vi sidder bare og kigger på det, der foregår. Lidt øjeblik. Er I vågne derude? I må godt larme lidt, fordi jeg tror, de falder i søvn derhjemme, så vi skal lige have dem i gang. Hallo? Nå, det er godt. Nu er ja, det der igen. Okay, ja. Du vækkede. Ja, jeg vækkede. Okay. Ja. Men der har Jørgen Klevin jo altid stået for, at han aktiverede folk, når man sad og så det. Sådan, da vi var mindre og sad og så det. Det var jo ting, man skulle lave. Det var sgu ikke på samme måde som det der. Nej, når det er det. Altså, det var ting, du selv skulle lave. Du skulle gøre noget. Du fik nogle idéer af at sidde og se på det her fjernsyn. Lave papirhat. Derfor så fik vi lyst til at lave en hyldest ja. Til Jørgen Klevin. En kærlig hilsen til Jørgen Klevin. Og i stedet for, at vi så sidder og spiller, nu spiller jeg Jørgen Klevin med briller og stor mave og hvad det nu var, så sagde vi vil have Jørgen Klevin med på det her. Vi vil spørge, om han synes, det kunne være skægt, at vi lavede en ting sammen, som var kærlig ment. Og som var simpelthen, fordi vi holdt af. Men det der er sjovt ved, da vi kom ud og besøgte ham ude på Frederiksberg, hvor han boede, og det var ham, faktisk ham, der havde den der idé med, at vi alle sammen skulle være Klevin. Ja. Så altså...
det her Jørgen og Jørgen-syndrom, som jo er blevet klassiker, ikke? Det opfattede han faktisk selv, og jeg, altså det, der var det sjove ved den mand, det var, at han elskede nemlig at give den en ordentlig en på skallen. Altså lave grin med sig selv, altså træde ud af sin rolle. Så det klip her, Jørgen, det er en hyldest. Det er en hyldest. Først får du den der, og her har vi en bold. Det kan være sådan en her, en flamingokugle. Det kan være en rigtig bold, det kan være en bold, man laver af klude og elastikker. Nu slår jeg der, så ryger den derop, og det kan vi se, om det passer. Hvordan laver man en bold af klude og elastikker? Man tager en lille avis og ruller, eller serviet og ruller nogle strømper omkring, og så elastikker på. Masser af elastikker. Godt. Er du klar? Det var fantastisk. En gang til. Nej, det var ikke så godt. Nej. Det var måske, fordi den var dårlig. Nu kan man altså også bruge for eksempel en tube tandpasta. Den kan man lægge her, og så kan man gøre sådan her. Og den kommer overhovedet ingen vegne. Ja, jeg tror, vi skal sige 1, 2, 3. Tak for i aften. Tak for i aften. Tak for i aften. Kommer der et af de der spørgsmål, hvor jeg sidder rigtig længe og tænker over, så siger jeg... Det virker, ligesom de er alle sammen. Det synes jeg. Hvilke krav stiller I til underholdning? Til jeres egen underholdning? Jeg kunne se Sten rullede med øjnene med det samme. Ja. Til jeres egen underholdning? Altså, at den skal sætte at den skal give en oplevelse. Den skal give en eller anden form for oplevelse, når man laver det. Om ikke andet, så i hvert fald for os selv. Vores underholdning er jo ikke konstrueret sådan, at vi sidder på et tegnebræt og siger, nu skal vi prøve at se på, hvad der er oppe i tiden. Nu skal vi se virkelig noget, der er populært og noget, mange vil se. Vi laver noget, vi selv synes er skægt, og så håber vi på, at det er der andre, der også... Så vi det er simpelthen det, der afgør sagen. Det er, hvis vi selv griner, så laver vi det. Har I lavet nogle ting, hvor I har fornemmet, at I selv sad og skreg af grin, mens andre de ja, sad med åben? Ja, det har vi. Ja, det har vi. Altså, ved jeg det? Jamen det sjove ved det er, at selv brødrene Bispær, som du ser her nu, ikke? Altså det har været sådan med alle de ting, vi har lavet, at når vi har lavet dem, så har folk sagt, at det er sjovt. Er det sjovt? Og så når der er gået et lille stykke tid, så synes alle folk, det er skideskægt. Og sådan har vi også selv haft det med det, hvis du forstår mig. Altså, at man starter med at sige, altså, det her, det står jeg på. Der er sådan noget tvetydigt i det? Nej, altså, det er bare det folk. Nogle gange så har vi lavet nogle, vi har lavet nogle ting, der er så anderledes, så man skal først vende sig til, de er anderledes, før man kan se, de er sjove, eller sådan et eller andet. Så det vigtigste er altså, at I får lov til at eksperimentere og lege og have det sjovt, og så må det, som vi kan grine af, og budskaberne, de må komme bagefter. Jeg tror, at hvis vi havde lavet noget, som kun vi synes var skægt i de 10 år, vi arbejdede sammen, så tror jeg ikke, vi havde fortsat altså med at lave noget. Så altså, det er klart, at der er noget i det, vi har lavet igennem tiden, som andre forhåbentlig også har syntes var morsomt. Det er der noget, der tyder på. Da vi talte sammen første gang om, at I skulle være med her, sådan noget, så spurgte jeg, om I nogle gange blev uvenner, og der var I nærmest flove, da jeg sagde, nej, det gør vi aldrig. Det er jo fordi, at folk, eller jeg ved ikke, at der er mange mennesker, og som man fornemmer, når man har et sådan samarbejde, der har kørt over 10 år, at så på et eller andet tidspunkt, så foregår sådan en idéudvikling på den måde, man sidder og kyler skrivemaskiner efter hinanden og roer og skriger. Ja, ja. Nej, den idé, den er frygtelig dårlig. Sådan arbejder vi ikke sammen. Hvor der sker egentlig, at vores projekter stammer fra en utrolig energi, som opstår mellem os, når vi arbejder sammen. Og det mærkelige er, at gennem de 10 år, hvor vi arbejder sammen, der har det efterhånden udviklet sig nærmest i den retning, at jeg pludselig kan grine over et eller andet, Sten ikke engang har sagt det nu, så siger jeg, ja, den var sgu god. Altså, det er nemlig rigtigt, at alle mulige, jeg har læst alle mulige beskrivelser af alle mulige mennesker, der har arbejdet sammen. Nogen skaber ved at skændes, ikke? Mm. Der er ingen af os, der rigtig er til skænderiet. Jeres dialoger og samtaler i både tv-serierne og i Russian Pizza Blues, de er sådan meget, tit og ofte meget ordfattige. Altså, der er ikke mange, der er sådan noget med, der er noget, jeg ikke har fortalt. Der er noget, jeg ikke har fortalt. Og I har sådan noget som to kolde fra kassen, og ja. Du rører ikke min søn igen. Hvad er det de der klichéer? For det er det jo lidt. Hvad er det, de klichéer kan? Det er, at vi har, det er rigtigt, at vi bruger klichéer, og vi bruger klichéer meget bevidst, og vi bruger meget, ofte meget formelte replikker. For det første er det lidt hurtigere at skrive, altså man ikke skal skrive så mange replikker. Men det er ofte hos os, er det jo stemningen, der er budskabet, og ikke historien som sådan. Ikke? Og
det, som vi nu har forsøgt os med, det er at tage nogle klichéer og så fylde dem op. Altså i Brødrene Bisp er der jo en historie om en dreng, der samler på frimærker, og han bliver forelsket i en pige, og han spørger hende, vil du med hjem og se min frimærksamling? Og det er jo en kliché, det ender sgu med, at hun kommer med hjem og ser hans frimærksamling, og at de sidder og ser på frimærkerne. Altså vi fylder dem ud med deres oprindelige indhold, og derved så får de altså en anden funktion. Ikke? Men det der med stemninger, det handler det bestemt også meget om i jeres første spillefilm, Russian Pizza Blues, som I selv kalder for en slags skær sommernats drøm. En enkelt nat i det kan være en hvilken som helst by, nu er det København, men det kunne være hvor som helst. Vi følger fire forskellige fortællinger, fire forskellige slags personer, som mødes i en lufthavnsbus. Og vi følger en historie, så bliver den afsluttet, så vender vi tilbage til tidsudgangspunktet og følger den næste. Og disse fire historier, de berører hinanden sådan sporadisk. Hvad er det vigtigste ved Russian Pizza Blues? Hvad skal man komme ud og have, hvis man skal opleve et eller andet efter at have set jeres film? Det er stemningen. Det er stemningen i Russian Pizza Blues, som er sådan en magisk skær sommernatsdrøm, hvor de mest mirakuløse ting kan ske, og hvor folk, der ellers normalt ikke skulle kunne mødes, de mødes på grund af de mest utrolige sammenhænge. Altså, den bedste anmeldelse, vi har fået, den fik vi på vores telefonsvar, hvor der er en, der ringer op og siger, at det er John. Og det er lige meget, hvad det er for en John. Jeg vil bare sige til jer, at det er en knaldgod film, I har lavet, fordi jeg har været inde og set med tre forskellige piger, og den scorede hver gang. Det er stemning. Det er et lille klip fra Russian Pizza Blues. Hotel Squire? Родной, слушай. Этот, ты меня помнишь, да? Я с девушкой, с дочкой был, Леной. Russian, помнишь, yes, да? Yes, yes, genuine Russian watch. Да нет, дочка моя, Лена. Лена маленькая, дочка моя. Russian girl. Russian girl, да, yes. Да. Видел? Где она? Russian girl, say something in Russian, love. Да? Ты русский, что ли? Да. 600 баб. Слушай, выручай. Понимаешь, я дочку потерял здесь. Да. На мосту разошлись. А туда я... Где она может быть? Я уже обыскался. Да. Ну, куда она могла пойти, а? Да. Ты русская? Да. Watch me, sir. $400, Ben. Sergej Gazarov, Desmond Scarlett og Jytte Piloni. Og sådan et lige ud af landevejens spørgsmål må være, hvordan fik I ideen til Russian Pizza Blues? Det fik vi ved, det fik vi, som vi får mange af vores andre idéer, ved at tale sammen på den måde, at vi er sammen mange, mange timer hver dag, og hvor vi afprøver materiale på hinanden. Og så havde vi en idé om, at vi lever i en tid, hvor verden bliver mindre på mange måder. Altså fjernsynet er med til, at mange begivenheder og mange mennesker kommer meget tættere på os, meget hurtigere, end vi har været vant til tidligere. Og ude på Islands Brygge, hvor vi har kontor. Der kan vi jo også se alle mulige, altså der er jo alle mulige mennesker og mennesketyper og religioner, og som kommer derude. Og vi kunne godt tænke os at lave det eksperiment og sige, kan man samle det meste af verden én magisk nat i en stor by, som så var København. Det var ligesom det, der var udgangspunktet. Hvad betyder det for filmen, at der er nogle scener, der er delvis på engelsk, og der er nogen, der er på russisk? Fordi altså, jeg har set, at I har beskrevet de der russiske ting, der sker i filmen. Altså, da I så jeres replikker blive fortalt på russisk, forstår ikke et kug russisk, men I kunne alligevel fornemme, hvad der var, der foregik. Fordi ja, det blev sådan... Men altså, det hele sagen drejede sig om, det var, at dels i den, ja, altså i formen er det en sammenblanding, som Michael fortæller om at alle mennesker mødes i en eneste nat i København. Men det er jo også alle sprog. Og af en eller anden mærkelig grund, så forstår alle de her mennesker jo hinanden, uden egentlig, at de bliver oversat særlig meget.
Det var en hård satsning at lave en film, der starter med 20 minutters russisk ting og sager, når man er vant til det, vi kommer med. Men jeg tror, at lige præcis den her russiske del, når man har set den her film et par gange, så bliver den noget, man kommer til at holde uendelig meget af. Og det, no, altså det var det, der faktisk var tanken med det, det var at give det en... Altså starte en dansk film på russisk. Så se den igen og igen og igen. Nu har vi kun et enkelt minut tilbage, så ja. Man kan se den på video også. Den kommer ja, på video. Det har vi lige fået at vide nu, eller vi har lige været inde og snakke med dem om at lave den på video. De vil sende den ud her i løbet af den næste måned. Så kan man både lege den og købe den. Hvad skal I lave nu? Nu har I lavet radio, I har lavet tv, I har lavet en spilfilm. Hvad så? Teaterstykke, musical? Synes du? Det var da egentlig meget god idé. Det var meget god idé. Det må I godt få, den her. Ja. Nej, hvad skal I? Vi arbejder på en film, der hedder Gangsters of Love. Kærlighedens gangster. Det starter med, at vi godt have en tv-serie 54 afsnit. Ja. Det er også vi har indtil nu sådan, altså til sådan en novellefilm på cirka 20 minutter. Men altså, projektet står der. Nej, altså vi laver en spillefilm igen. Og den, med danske skuespillere? Vi vil gerne have både danske, og så vil vi godt have Julia Roberts med os. Er det noget? Held og lykke, Michael Vigga og Sten Rasmussen.